en forvrænget linse trækker ud af form. Stille blide vinde bliver til en storm, eller er det omvendt? Hvem kan sige det, når det hele drejer uden sikkerhed? Hvem kan se i mørket? Hvem kan finde svar? Kan man have noget, som man ikke har? Thank you.
stille blive vinder, bliver til en storm, eller er det omvendt, hvem kan sige det, når det hele drejer, uden sikkerhed, hvem kan se i mørket, hvem kan finde svar? Kan man have noget, som man ikke har? Stille blive vinde, bliver til en storm, eller er det omvendt, hvem kan sige det? Stille blive vinde, bliver til en storm, eller er det omvendt, hvem kan sige det? Stille blive vinde, bliver til en storm, eller er det omvendt, hvem kan sige stille blive vinde, bliver til en storm, eller er det omvendt, hvem kan sige stille blive vinde, bliver til en storm, eller er det omvendt, hvem kan sige det? Stille blive vinde, bliver til en storm,
stille vive vinde, bliver til en storm, eller er det omvendt, hvem kan sige stille vive